Mexico City. Mexico City? Det er Mexico City. Hovedstaden i Mexico. Ej, det ved jeg faktisk ikke. Cancun? Nej, jeg ved det ikke. Ej, fuck. Mexico City. Jamen, der har jo landet. Den hedder Mexico City. Mexico City. Det er Mexico City. Det er Mexico City. Mexico City. Mexikanske pesos. Ah, fuck! Fuck, det er sick. Er det... Ej, jeg kan faktisk ikke huske det. De bruger pesos i Mexico. Det er pesos, eller pesos. Det hedder mexikanske pesos. Det bruger pesos. Pesos? Pesos. Pettis, tror jeg. Det ved jeg faktisk ikke. Stillehavet. Det er selvfølgelig Stillehavet. Jeg kan se Stillehavet. Det er Stillehavet. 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 Det er Stillehavet. Og det er Stillehavet. Og Stillehavet. Grønt. Ej, hvad fanden er det? Åh, nej. Rød. Grøn og hvid. Er det ikke noget sort eller gul og rødt? Jeg ved det ikke. Det, altså, det er tre striber, ikke? Og det er hvidt, rødt og grønt. Ja, grøn, rødt og grøn, rød og gul. Noget grønt og noget rødt. Og jeg ved ikke, om det er hvid eller gul. Grøn, hvid og rød. Der er grøn, der er hvid, der er rød. Grøn til venstre, hvid i midten og rød til højre. Og så har den en lille... Jeg kan ikke huske, om det er ørn i midten, i det gode, inde i det hvide. Rød, hvid og grøn. Det må være rød, hvid, grøn. Spansk. Spansk. Jeg taler spansk. Det ved jeg godt. Spansk. Spansk. De taler spansk. De taler spansk. Spansk. Mexikansk. Nej, det er spansk.